de to vægge der, så er vi done. Bliver den ikke lukket? Down to 5 seconds. Så der er blevet brugt, ja, der er blevet brugt en væg et eller andet sted, der ikke skal lukkes. Hvorfor er det helt lukket af nu? Hvad? Hvorfor er det helt lukket af? Ja, det ved jeg så heller ikke, hvem der er. Con, er det dig, der har lukket de væg? Jamen for... Øj, mand. Sådan en fuck rotation, det var dårlig rotation, nu er det bare slet ikke noget rotation. Som husker, skal det ikke være rotation, der skal bare være fucking huller. Man kan skyde. Ja, det er jo så også helt hul i hovedet, det der. Nej, det er det jo så ikke, fordi der er ikke noget hul for helvede. Der skal bare være, der skal være sådan en fin hul sådan lige her. Du er sådan i hovedhøjde. Hvis man slår længe nok, tror jeg, så kan du stå i stykker. Ikke så aggressiv, bare spænd ved flindrigerne. Gunne! Gunne! Du... Så kan du gå frem for helvede! Ha! Hvad var spænd nu? Hvordan er han ikke død? Ikke så godt, som det er roligt. Jep! Skød ham! Altså, er den... Okay, nå, vores hater er derude. Ja, Donald Leibold. Det var ham, der skød mig. Sydøstdøren. Nej, på min dør er jeg også nu. Ja, men husk du bold, der er en Fenrir, så lad nu være med at svinge det der fucking ja. Væg hele tiden. Du skal ikke svinge den. Det kan godt være min Fenrir-øj der. Min dør er bliver den holdt. De kommer nu, bold. Ja, de kommer nu. To styks. Top blå. Du kan ikke svinge. Hvad nu? Det er sindssygt, det der. Jeg kigger døren. Ja, det er min. Der var også en balkon før. Droner. Droner dig, Kasper. Der er balkondør lige nu. Der må ikke op med balkondør mere. One friendly remaining. Er inde. Mission failed. Hold kæft. Kæft, du er elendig, Conne. Nej, du fucking ringe. Jeg er cirka 100% mere end du har. Det er fandme meget. Det er faktisk tæt på halvdelen. Jeg er tæt på ret meget halvdelen faktisk. Ja. Nej, han kan ret rende op ham der. Ja, det kan han. Ja, bare rende op. Faktisk ret sejt sagt. Nå, det var det for mig i dag. Hold kæft, klokken er kun 9. Hold nu kæft. Nå, okay. Der er en, der er klar til ikke at spille med os. Brik! Det er så dejligt en klassisk lyd, hva'? Ja, det er bare fordi, Bøj vil gerne have killet. Det er, ja, jeg ved at tænke, fordi Filipen siger, at den fandme er væk. Jo jo. Jo, men det, ja, men bold. Men ja, det er dumt, fordi der er vinklen bliver holdt. Men det bliver holdt. Jo, men det er ligesom det der med, de skal jo komme ind til dig. Jamen det er ja. Fordi jeg tror jeg er ved at blive pinchet der, og så tænker jeg fint, at jeg skal ikke kille, men det er sådan, det giver nogen grund, der er ingen grund til at svinge. Tak Kasper. Jeg skulle så heller ikke gå ind, da vi havde defusen, der har jeg godt nok lige glemt den. Ja, det var, jeg tænkte bare, hvad fanden, det var begge to, det var contester, manden var så lidt. Jamen hvor det værste er, da jeg er lød frem, og jeg får at vide, hvor han står, så roer du. Husk nu, hvad er defusen, og der står jeg for midt i det hele sådan, ja. Og det var da jeg sagde, at Conne dø, bare sådan. Ja. Okay, Kasper! Men Kasper, hvad lavede du af fejl? Så skal jeg lige sidde og kigge det igennem, for det er fandme svært at finde ud af. Det kan jeg kan godt fortælle dig det. Nej, jeg laver stort set ikke nogen fejl. Du svang to gange, mens der var Fenrir's. Jeg ikke svinger. Og Conne, der bare løber frem til. Ja, for jeg ved, jeg ikke må. Conne, du kan ikke spille så aktivt. Spille Fenrir's, løber over et library og slår. Og jeg er lige blevet inviteret til et party. Ja, og smager der med. 70, mand! Sådan. Jeg sagde, han er fra 75. Ej, jeg hørte også, at du sagde, han var 75. Det hørte jeg også. Optag det! Okay. Optag det! Med glædebold.